Mange tak for invitationen. Jeg er glad for, at jeg er over, at I har lyst til at møde mig i dag, og jeg som kommer fra Kultur- og Erhverv i Sønderborg Kommune har fået lov til at åbne den første og forhåbentlig mange kørestolsvinduer i Kostel. Jeg synes, det er et super godt initiativ. Tak. Et super godt initiativ. Svend Schøt er blevet afhængig af en kørestol, fordi et trafikuheld arrangeret sig, fordi trafikuheld for mange år siden efterhånden medførte flere gener end det i første omgang så ud til. En operation har sikret, at han kan rigtig meget. Han kan for eksempel arrangere sådan noget her, og det er de mange, der kan glæde sig over. Svend har i mange år sørget for, at alle de frivillige bliver sat på de rigtige vagter, når forstenen og ringelyd og fest finder sted. Så han har erfaringer med at arrangere, koordinere og at få tingene til at klappe. Torbdagene bruger ikke jernmandegade, men vil til gengæld rigtig gerne have, at der sker noget over hele byen. Og nu sker det så. Takket være jer, også noget på jernmandegade. Først har I lavet et fint optog på brændstationen hertil, og der er også sørget for musik. Seniorspejlerne har sørget for galgerne. I har fået lov til at parkere på brændstationen. I får pølser og øl eller vand og skolens grill. Der er også en række andre, der har støttet i form af præmier, og dem har jeg lovet Svend at nævne. Det er Conny Korsten, det er Danish Youngstars, det er DJ Takala, det er Ørkosbar Korsten, Korsten Salater, Iverko Korsten, Joy Yrsen Røde Kro, Mattas Korsten, MGK Sønderborg, O'Driscoll and Friends, Studie 66 Korsten, Tændsoldaten på sten og Toptryk på sten. Det er som til rigtig ringledning, der er penge til kongen, kronprinsen og prinsen. Og ja, der er mange sponsorer og ting, alle dem har Svend kontakt med for at få støtte. Alle har mødt ham med velvilje, fortæller han, men det har været et stort, stort arbejde. Svend har en ekstra tanke med det arrangement. Han håber, at nogle af jer vil være med til at mødes en gang imellem. Tiden kan godt blive langt indimellem, når man ikke er så mobil, som man siger. Og jeg håber, at vi tager imod Svends opfordring til at mødes med hinanden en gang imellem efter denne dag. Som kommune har vi en stor interesse i, at borgerne har en livskvalitet. Og i vores sundhedspolitik står vi fast, at det gælder uanset, om man har et handicap. Vi kan som kommune være med til at skabe nogle rammer, men det er gode initiativer som dette her, der er med til at skabe livskvalitet i form af socialt samvær. Og derfor støtter jeg Svends ønske om, at I skal udvikle den dag til mere. Jeg synes, vi alle sammen skal give en hånd til alle, som har støttet op omkring det arrangement. Vi skal også klappe for håbet om succes, så der bliver flere kørestolsvinduer. Og så skal vi give Svend Schøt en hånd. Hans idé og hans engagement i at få ringledningen til at lykkes. Så vi giver en hånd. Held og lykke, og jeg tager en stram held og lykke med dagens kørestolsindledning og god kamp om ringene. Og vi plejer at se på næst, og lige til der, kig i gang, så kan det nok lykkes. Held og lykke.